den lå her med gavlen op til Rødvej. Og det var præstegård dengang. Da den var præstegård indtil 1948, der blev der så bygget den næste præstegård, den der ligger her vest for, som efterskolen har nu. Den havde gavlen op til Rødvej. Og det der så er ved den, det er, at det er en gammel stuehus af en stor gård, det er en gang i sin tid, der var her, som hed Karlsminde. Karlsminde var en temmelig stor gård, den brændte så der sidst i omkring 1920 eller sådan noget, og så blev den udstykket. Og alle de ejendomme, der ligger op efter station, op ved station, de er udstykket på Karlsminde. Så I kan nok tro, at det har været en ret stor gård i sin tid. Men det er sådan set herfra, historien den begynder. Det jeg kan huske, altså fra 48, der var jeg det år, vi også indviet stadion. Den første stadion, vi havde, det kom vi til senere. Der var jeg med til at spille indvielseskamp hen for den stadion. Og siden 1948 har jeg været aktiv medlem af idrætsforeningen. Så det er noget anderledes ud. Alt det, det var her omkring, det var bare åben mark. Det var ingenting af dengang. Det første blev bygget, det skete i 1950. Det var alderdomshjemmet, som nu er efterskole. Det kommer vi nok lidt mere ind på på torsdag, når vi skal have debat. Boligerne vi er her, de blev bygget i 1970. Det var ældreboliger, som der boede så seks familier her. Der var midt i, der var der en lidt større lejlighed til et ægtepar, og ellers var det så enige. De blev bygget i 1970, blev så senere tomme, og i, ja, først i 80'erne. Altså, efterskolen startede jo i 1983, så det er man lidt før der. Der var det jo sådan, at de ældre, de havde deres gang over på alderdomshjemmet. Der var lokal, som de ældre kunne komme over, og hvor man havde de nogle arrangementer. De hørte jo så op, da efterskolen blev bygget, og så stod de ældre uden at have et sted at være. En overgang havde de den lille sal nede ved Samtug, hvor de holdt til, men det blev man altså ret hårdt i kæde af. Og så Elise Oldholms borgmestertid, hun var lokal derude, hun syntes også, det var lidt synd for de ældre. Og der var der så to boliger her, der var blevet tomme. Dem købte man så, det var boligforeningen, der havde den. Dem overgav man så til de ældre, at de kunne lave et center her. De fik 250.000 til, og så skulle de ellers klare dem med frivillig arbejde. Og det, hvad der ellers er sket her, det er altså frivillig arbejde det hele. Det var muren og tømmeren, de hjalp til.